Hej, jeg vil i den her video forklare, hvordan man dyrker sin broccoli, rødkål eller radisespirer selv. Når I modtager pakken fra os af, så modtager I de her bakker, hvor der er blandingsbakker og såbakker i og sådan. Og det første man gør, det er at tage på de her poser med kokosmuld. Der er de varet op til, hvis man har bestilt den lille bakke, så er det 15 gram, man lige propper op i her. Og de 15 gram kokosmuld, der skal tilsættes cirka 1 dl vand, når det er til de små bakker, som de her. Hvis det er til de større bakker, mellembakkerne, så har vi lidt størrelsesforskel på dem her. Der skal altså 36 gram muld i de lidt større bakker. Og hvis det er de lidt større bakker her, så skal der 2,5 dl vand i til mellembakkerne, til 36 gram kokosmix, og 15 gram kokosmix er det 1 dl vand, der skal til, og så optøge det, eller blødgøre det. Det man gør, det er, at man tager noget håndvarmt vand, cirka omkring de her 18-24 grader, og så hælder man simpelthen bare 1 dl vand op i. Så lader man det stå i cirka 10 minutter, og så står det og trækker i de her 10 minutter. Så er det blevet dejligt blødt, og så er man klar til at lægge det ud i såbakkerne. Og det kommer vi til nu. Nu har kokosmulden stået her i 10 minutter og blevet dejligt blødt. Så gør man det, at man tager sin såbakke, og så hælder man kokosmulden op i. Og så er det man skal gøre, er, at man skal have det planet ud. Kriser er lige lidt her, men det gør ikke spor. Det kan man altid fjerne efterfølgende. Så planer man det ud. Man kan også lige tage sin bakke, den anden, der skal bruges om lidt her. Så trykker man det fladt ud til siderne. Lige trykker lidt på det. Det skal ikke være for meget. Men bare sådan, at det er plant. Når man har gjort det, så tager man sin frø. Der kommer de i sådan en lille pose, der er varet op til de små bakker. Og der er de varet op til 5 gram. Til mellembakkerne, som jeg lige viste før, er der 12 gram frø i. Så der er lidt forskel på det. Cirka de der 2,5 gange så meget frø til de store. Altså de giver jo også noget mere. Men jeg har altså valgt at så lige vise den på de små bakker her. Fremgangsmåden er den samme. Jeg vælger også, at jeg fylder min frø op i sådan et såbær her. Og så kan jeg nemt lige så dem ud over. Bing, bing, bing. Og når det er sået ud over, så skal de lige have lidt ekstra vand. Og der er lavet sådan en hjemmelavet flaske med huller i. Og så man simpelthen ovenpå mulden oven på frøene. De ligger ovenpå. Man skal ikke have det ned imellem, det skal ligge ovenpå frøene. Når det har fået noget vand, og det er blevet lidt fugtigt, så tager man den anden bakke, og så lægger man den ovenpå, sådan her. Og så stiller man det væk ind i et køkkenskab, hvor der er tørt, mørkt. Og der skal det stå en 3 dage. Og så begynder spirene at komme op, og så er der liv i spirene. Når man stiller dem ind i skabet her, så er det en god idé at sætte lidt vægt oveni. Sætte et par glas eller et eller andet oven i bakken, så de imellem de her 2 bakker her står frøene dernede, og så bliver de ligesom trykket lidt i det de spirer og begynder at få fat i mulden. Så det er en vigtig ting. Når der så er gået en 3 dage, så vil spirene være spiret godt op til, at man kan se, at nu har de fået fat. Og så gør man det, at når de 3 dage de er gået, man kan se, at der er gode hårrødder og sådan. Der er også andre videoer inde på hjemmesiden her, hvor I kan se det. Men så gør man det, at man simpelthen tager her og vender bakken rundt, så at vi har den samme bakke, sætter vi op på hovedet her, så
at den står inde i her nu og vokser. Der står spirene og vokser op. Og der skal de igen stå en 3 dage, så vil de være omkring en 4-5 cm lange. Og når de er kommet dertil, så kan man så kigge til dem og sige, at nu er der kommet en god længde på spirene. Så skal toppen af her, og så skal de sættes i vindueskarm. Så de første 3 dage, der står de lidt med tryk på. De næste 3 dage, der står de og har fred og ro til at vokse så lange i mørke. Ind igen i køkkenskabet, hvor der er mørkt. Og så ellers derfra, når de har stået og vokset så lange, så skal vi have dem over i et vindueskarm og stå. Når de står i vindueskarmen derovre, så skal de hele tiden tilpasses med vand. Det skal vi hele tiden lige tjekke, at de ikke tørrer ud. Og de skal stå i vindueskarmen til de er omkring 7-8 cm lange. Og man kan se til sidst, at nu er der kommet en god længde på, og så kan man høste dem. Sådan en af de her små barker her, når I har sået omkring de 5 gram i, så vil I få omkring en 25 gram cirka, måske hvis man lige stopper dem lidt længere, omkring 30 gram. Og hvis det er mellembarkerne, at vi så de her 12 gram i, jamen så får vi omkring 2,5 gange så mange spirer, omkring 50-60 gram. Kan man godt regne i de her mellembarker. Så, men det er fremgangsmåden på broccoli, rødkål og radiser. Radiserne er lidt hurtigere om at vokse op end broccolien og rødkålen. Så der kan man godt sige, at de står 2 dage i tryk med barken omvendt på. Og de står 2 dage i det her, som man kalder blackout, hvor barken står med hovedet opad, eller med bunden opad. Og at de vokser så lange indeni. Så radiser er generelt lidt hurtigere om at så spire op. Så yes, men det er den måde vi bedyrker vores mikrogrønt i broccoli, rødkål og radisespirer.